Opgave 3 i stavning, trin 3. Opgavesættet handler om klimavenlig mad og bæredygtighed. Nu begynder opgaven i stavning. Først læser jeg hele teksten op, derefter dikterer jeg en del af gangen og gentager det ord, der skal skrives på den tomme linje en gang. Tiden starter, når jeg begynder at diktere. Klimavenlige indkøb. Når du står i supermarkedet, hvor duftene fra den lune leverpostej og den stegte bacon prøver at forføre dig, så er der også andre muligheder. Men hvis du går efter klimavenlig aftensmad, så er det faktisk hamrende svært at navigere rundt i, hvilke varer der er de mest klimavenlige. Det vil foreningen KlimaX gerne ændre på. Ideen er at rykke mange af kunderne i en mere klimavenlig retning, samt opfordre dem til anderledes indkøb. Vi skal sammen være nysgerrige på, hvordan det bliver nemmere og mere synligt at købe klimavenligt. I flere større byer findes der butikker, hvor producentens indpakning er skiftet ud med emballage hjemmefra. På den måde støtter driften af butikkerne op om et mindre klimaaftryk. Nu begynder jeg at diktere. Klimavenlige indkøb. Når du står i supermarkedet, hvor duftene fra den lune leverpostej, duftene og den stegte bacon, stegte prøver at forføre dig, forføre, så er der også andre muligheder. Men hvis du går efter klimavenlig aftensmad, så er det faktisk hamrende